Jeg hedder Rikke. Og jeg hedder Jakob, og vi har valgt håndværk i 10. klasse. Jeg gik også på Fjordvang Efterskole sidste år, hvor jeg gik i Mind. Så da jeg startede i år, så ville jeg godt prøve noget andet i forhold til mit fag. Derfor valgte jeg håndværk for at være lidt mere kreativ. Jeg har valgt 10. håndværk, fordi jeg gerne vil prøve nogle forskellige linjer inden for håndværk. For eksempel prøve at være over i metal og i træ og lave nogle forskellige projekter. I 10 håndværk har jeg designet, bygget og malet en sofa, som skal stå rundt på fællesområderne, som vi elever kan bruge. I håndværk lige nu arbejder jeg sammen med 3 drenge på der bogbaderskur, hvor vi fra starten selv skulle tegne det, og vi har selv skulle finde på nettet alle de materialer, vi skulle bruge, og selv ud at hente det. Og så har vi egentlig selv haft gang i at få det bygget, og så hjælp, hvis vi har haft brug for det. Vi har nogle fede faciliteter i forhold til vores værksted, som vi både bruger i timerne, og som du også kan få lov at bruge i fritiden, hvis du har lyst til det. Jeg synes, man skal vælge håndværk, hvis man har lyst til at prøve noget inden for træ og metal, imens man også har det sjovt med kammeraterne herovre.